En tabt maske i patentstrik kan godt virke lidt kaotisk, men man kan godt klare det, hvis det sker. Det man gør, det er, at man bruger en hækkelnål. Og som I kan se her, så har jeg tabt den her maske sådan et stykke ned. Og der, hvor den er nemmest at samle op, det er, når man har det her, man kan kalde de glatte masker. Jeg sætter min hækkelnål ind i den tabte maske. Så sørger jeg for at være over den løse tråd, der ligger ovenover masken. Så den stikker jeg ind igennem, og så skal jeg fange den lange tråd. Og den lange tråd her, den næste lange tråd her, det er den, der ligger her. Så den fanger jeg med hækkelnålen under den løse, ind i masken. Og så kan man se, at nu er den så klaret, den her. Tager den næste, stikker foran, ind i masken, over den løse, går ind og skal fange den næste lange tråd. Og det er så den, der ligger her. Så den hækler jeg ind igennem masken, og så har jeg den næste op. Og den sidste, jeg har tabt, jeg går igen over den korte løse tråd under og fanger den næste lange. Og man kan sige, at den næste lange skal være inde bag ved de løse tråde. Og nu har jeg reddet den og kan sætte den op på min pind. Når jeg strikker videre, skal jeg jo sørge for at have den sidste løse tråd op på pinden, som nu skal strikkes sammen, når vi nu strikker patent.